Lidt modvind, der tager ved. Og så skal vi have Oscar Buch til at lægge en præcis bold heroppe. Det kan han finde ud af. Næste sparker, hun hedder Sofie, og Madrasseparken, vi har brug for endnu en gang. Lad mig der for Sofie! Et ganske hæderligt forsøg. Og der kommer ikke græs på bukserne. Så er alt godt. Sofie lægger sig i spidsen. Og reglen er jo således, at hvis man er under 10 år, så må man gå lidt tættere på. Elias, han er lige præcis 10 år. Synes I, han skal lov at gå lidt tættere på? Jeg hørte det som et ja. Elias, du får lov at gå frem til buen. Og så må Jazzerpark, så skal vi høre endnu en gang. Lad mig der for Elias! Også et ganske hæderligt forsøg. Jeg tror, at der Elias, han var... Hvad siger vi, Buch? Er det... Ja...